Hej alle sammen, det er ved at være nogle dage siden. Jeg er blevet klippet, som I kan se, og jeg er helt vildt glad nu. Toxic Gaming Nego, han har været så flink at lave en ny intro til mig. Og introen bliver uploadet før den her video, men den intro, jeg synes, den er helt vildt fed. Og grunden til, at jeg har spurgt om den, det er, at jeg har været lidt en klovn at lave en stavefejl i min egen. Så, men folk begår fejl. Så skrev jeg til ham, fordi jeg vidste, at jeg ikke er så god til at lave det. Så, og så havde Alexander fået en intro af ham, og så skrev jeg til ham, har du ikke lige sådan lyst til at lave en intro til mig? Og så skrev han så, jo, det vil jeg godt, lige skrive farve og tekst og sådan noget. Og så har jeg så fået den her perfekte intro. Mange tak til dig. Det er super. Det er virkelig godt. Og ja, det er bare perfekt. Og jeg er blevet klippet her i løbet af ferien. Og så har jeg fået mig en cap til, når mit hår det sidder helvedes til. Så ja, det gør det så nu, men det er sindssygt varmt, og jeg er lige pt. Alene hjemme, da min mor er på arbejde. Så, men jeg er super glad for den nye intro, og det er super fedt. Den er virkelig godt lavet, synes jeg. Han skrev også til mig sådan, jeg kan ikke lave det hele, jeg er ikke professionel, men jeg synes det der, det er temmelig professionelt og godt lavet. Mange tak. Det er super. Vi ses alle sammen.